Fucking god første dag på jobbet, mand. Hold kæft, hvor er han. Nej! Det er en smag i bagruden, mand. Hold container og hele pisset, mand. Fuck, man. Ej, nu kan vi ikke. Nu skal han ud, jo. Nu skal han ud og snakke med hyrdebiden, mand. Han kan ikke bare tillade sig at køre. Jeg filmer helt lortet, mand. Du filmer? Ja. Lad nu være, mand. Ophidse ham mere. Du skal ikke penge gjort. Nu har han kraftet med døren. Åben, han har folk derinde, mand. Nej. Nej. Shit, man. Så skal han bare ind ud og dirigere sig. Han smadret bagruden. Ja, han har, mand. Er du sikker? Ja, jeg så det kraftet med falde ned. Så kommer der bare råmange børn og sådan noget, og kigger på den anden side og griner. Ja, det er for sindssygt. Hvad fanden har han i gang i? Stop, luk døren. Nej, mand, så kan jeg filme det. Luk døren, skat. Der er sådan noget, ikke? Fuck. Holy shit. Han har lige smadret et skilt hernede, og et træ, væltet et træ. Og hvad får du gå væk? Nej, man, sig hvad han har lavet. Hvad han lavet? Han har væltet et træ hernede, ikke? Og så har han væltet et skilt, og han har lige smadret bagruden og kørt ind i et træ hernede. Fuck en idiot, mand. Hvem er det? Jeg ved det ikke. Vi kan ikke hvis jeg var dig, så havde jeg kørt længere frem. Ja. Luk døren, skat. Jeg vil gerne vide, hvad hende der hun siger nu. Han får ordentligt skæld ud, ham der. Jeg går over med hendes sviner. Gør det, mand. Det kan jeg ikke. Gør det. Gå derhen, mand. Fuck. Ja, jamen, kom. Første dag på jobbet. Er det... Er du ikke vant til at køre? Jeg ved ikke, om han er fuld. Ja! For satan. Det var vel ikke gået galt, hva'? Jeg er sikker på, at jeg ikke lige skal køre den ud, eller hvad? Hallo, jeg kan gøre det bedre end ham der. Hvad? Nej, jeg ved ikke. Jeg fik det bare på film, da det var, han smadrede bagruden. Har du drukket, eller? Nej, man. Prøv lige at ringe til politiet. Det der, det... Ja. Har du gjort det? Nej. Så tager han kraften med det også. Hvad, er han kørt forkert, eller hvad? Ja, prøv lige at lade panserne fjerne den der. Eller lad politiet komme, mand. Ja, typisk. Han har Jamen, jeg kraftet kigger med ikke, jo. rykket ham her. Jamen, de fjerner bilerne! Jamen, Fuck, det ender med at gå galt, det der. Oh my god, han tager min pizzabil. jeg tror, han kørte ind i jeres bil. Han bakkede bare. Han har også lige valgt et skilt. Har han væltet et skilt? Det skal jeg ned og filme, mand. Ja, han valgte et filme også, mand. Ja. Hvorfor fanden drejer du ud den her vej? Ja, det er ikke fordi, at du sikkert det her. Var der nogen, der sad inde i bussen? Ja, der var to passagerer. Der var to passagerer. Ja, jeg kørte på flere af dem. Første gang jeg er på ro. Pas på lige pludselig sige fremad. Men de går dernede, de andre. De der passagerer. Det har været en sur første dag på jobbet. forruden, den er også flink det. Ja, Ja. Jamen, jeg tør ikke løbe om bag ved at filme den, mand. Han kommer bare ned. Skal jeg gøre det? Nej, fuck. Mangler glas i det ene. Det er ikke i den ene forlygte der, eller hvad? Det ved jeg sgu ikke. Eller er der bare meget? Der er bare meget.
Han skal jo ikke Skal have navn og adresse, jo. Skal have navn og adresse. Så. Bare tag nummerpladen. Jeg har nummerpladen. Fuck it, man. Jeg har filmet hele lortet. Det kan dømme om. Hvor fanden stemte? Og du sagde? Nej. Vi skal jo lige have dit navn og adresse, det der. Jan. Hallo, han flygter om der, han kan ikke stoppe før, mand. Han flygter, mand. Prøv at stille dig bag bussen. Lige om lidt, så kører han galt. Øj. Hallo, hvis han begynder at køre, så løber vi efter ham, vi gør. Det gør han. Ja, nu er han videre fra dig, mand. Holder der. Det kunne være fedt, hvis han bare gik ud og klaske en ned. Det har jeg gjort hele vejen, mand. Jeg har optaget alt. Er der en, der har noget sted med? Nej. Er der noget papir et sted? Skud på dit trøje, der er det. Ja, tak. Pas på din. Kan han køre din bil ned? Der må gå ind foran. Hvad er det, der er sket? Ja, en bagrude på en bil. Nej, på hans. Det er på hans hus, det er smert. Ja, din bagrude og din bært bagskærm, det er det. Hold da kæft. Har du bare filmet det? Ja, jeg har filmet det hele, mand. Prøv at jeg kunne have gjort det før, mand. Så lad os gå hjem, mand. Ja, det der var en vandskål. Seriøst, det skal på YouTube. Og ja. Er det dig, der har bestilt den? Er det ikke til dig? Jo, til mig og Rolf og Gitte. Hvad siger nej? Er det rigtigt? Nej, sgu da. Jeg må få det helt. Jeg må få et skridt, Rolf. Og ja, han har taget hele træet og hele skiltet. Bedre end jeg ville.